Hej, Søren her. Tak for sidst. Det var hyggeligt. Jeg var igennem en session i går op hos jer på efterskolen, og der var et par spørgsmål, og der var også et eksempel på, hvordan man konverterede en BMP-fil til en vektorfil, som man nemmere kan få udskåret denne på en lateskære, som den I har. Så jeg vil lige vise jer det, hvordan det er. Vi går i gang med det samme. Vi skal lige først have fundet filen, og der vil jeg gå ind og søge efter den på efterskolens hjemmeside. Torsgård. Og hvis jeg går ned her og finder det logo, det har jeg fundet før. Ja, det er her. Hvis jeg højre klikker, gem billedet som, gemmer jeg det som T1. Gemmer det som den bitmap-fil, det er. Den ligger herude på mit skrivebord nu. Går ind i Inkscape-programmet. Og vil så konvertere den til en vektorfil herinde. Det gør man ved at sige import filen. Vi skal have hentet filen først. Det er herude. Sådan. Sige OK. Filen er her. Man kan se, hvis jeg zoomer meget kraftigt ind, det gør man ved at trykke på Control og så museknappen. Så kan man skrue ind og ud. Og der kan man se, at det er en billedfil, det er resterne, som man kalder dem. Det gør, at den bliver lidt utydelig, når man zoomer ind på den, men sådan langt fra, så ser den pæn ud. Det svarer til, at den er god nok til en hjemmeside. Men man kan ikke ret meget med den fil. Man kan selvfølgelig gøre sådan og køre den op og ned, og man kan gøre den større og mindre ved at trække i hjørnerne og sådan noget, men man kan ikke på andre måder modificere den. Og det kan man, hvis man laver den om til en vektorfil. Så det skal vi lige have taget en matematisk modellering af det her logo, og så kan jeg lige vise jer hurtigt, hvordan man modificerer sådan et logo, og derefter også føre det over til udskæring i jeres program, der hedder RDWorks. Jeg markerer filen her, går op, hvis det er en dansk version, I har, så står der stig heroppe, der hedder parse her på den engelske version, spor billede eller trace bitmap. Gå ind under settings her og ændre dette tal til 0,700, trykker på OK og lukker boksen ned igen. Så vil I kunne se, hvis man zoomer ind her, nu er der to billedlag oven på hinanden. Den ene, det er det nye, jeg lige har lavet, det er den her sporede billede, den matematiske modellering af logoet, og det andet, det er det gamle. Og det nye, det er helt klart, og det gamle, det er uskarpt. Jeg sletter det gamle. Nu har man en vektorfil her, som man på mange måder kan ændre. I kan se, hvis der er sådan, jeg markerer alle de her notes her og trækker i dem, så kan man ændre billedet på mange måder. Man kan også trække i... Nu kommer jeg til at gendanne det andet, det sletter jeg lige igen. Man kan også tilføje nye notes og ændre billedet på den måde, som I kan se her. Jeg trykker på Ctrl-Z to gange, og så er billedet tilbage i sin naturlige form igen. Sådan. Jeg vil gemme billedet til en DXF-fil, I kan køre over i RDWorks. Går hen over filer, Save As. Vælg en DXF-fil. Jeg gemmer den som T1, DXF, gem, OK. Nu er den gemt som en DXF ude på mit skrivebord. Starter RDWorks. Sådan. Importerer filen. Sådan. Og den er klar til udskæring på jeres laserskærer. Nu bliver den skåret ud. Hvis man vil lave en scanning af noget af billedet, så kan man eksempelvis gå ind og vælge den del, man vil have slettet eller scannet, som det hedder. Tryk på at give den en anden farve. Gå herop og få det visualiseret ved en simulering her, og så kan man se, at noget af det bliver scannet, og noget af det bliver skåret ud. Det var den lille præsentation, jeg vil vise jer i dag.